Hej og velkommen til Café Guide nu i Ridsdagsport med Bagas. I dag der er vi ved Maredo i Berlin. Og vi kan lige se hvad jeg har fået. Ja, jeg har fået en peberbøf og pebersovs dertil og nogle pommes frites. Og lad os prøve at se hvad jeg synes om det. Så. Vi ser nu Tobias tage en pommes frites og spise det. Det tror jeg lige til. Meget stærkt med pommes frites. Det er ikke helt så godt. Ok. Men heller ikke mere end det. Prøver vi også at tage noget sovs. Også øvrigt, jeg vil gerne have en gennemstik, men jeg har fået en medium rare. Næsten rare. Det er ikke så godt. Man ser nu Tobias tage et stykke kød i munden og tygge det. Reaktionen udebliver, lader vente på sig. Ja, jeg bliver nødt til at skylle lidt ned. Det er faktisk i forhold til, at det alligevel er medium rare, så synes jeg faktisk ikke, at det er så... Det føles meget tørt. Så det er ikke fordi, det smager dårligt eller noget, men det mangler bare et eller andet twist. Pebersovsen er jo med. Men det mangler bare det, synes jeg. Ja, far. Ja. Så er det dig. Ja, så er det min tur. Og så jeg har jo fået det, der på spisekortet kaldes en wienerschnitzel. Vienna style på det engelske spisekort. Men skal man lige sige, at spisekortet her, det er på forskellige sprog. Man kan få det på engelsk og tysk og fransk og sågar på japansk og russisk og spansk selvfølgelig også for det her. Jeg skal måske også lige sige, at den her Maredo, det er sådan et steakhouse, som er, hvis man skal sammenligne det med noget dansk, så er det jo noget, der kommer i nærheden af Jensens bøfhus. Vi skal også sige, at det sted, hvor vi er, det er jo simpelthen, altså, det ligger på Unter den Linden. Så altså, når vi nu skal tage stilling til priserne lige om lidt, så skal vi nok også tænke på, at dem, der har den her restaurant, de betaler en meget dyr husleje. Men så tilbage til wienerschnitzel. Altså, den wienerschnitzel smager udmærket, som den er lidt udmærket, det er konsistensen er fin, og, men en rigtig wienerschnitzel, den har en citronskive, og så er der kapers, og så er der, en ansjos øverst, og det mangler fuldstændig på den her. Og så plejer man også at få pandestegte, sådan råstegte kartofler til, og paprikasauce, og det mangler jo også, ikke? Altså, så det er jo ligesom gået over i det der steak-koncept, så med pommes frites, og så noget det særlige steaksovs til og sådan noget. Til gengæld så får man til den her menu en god salatbar. Og den er faktisk rigtig god. Altså den er, salaten er velsmagende, og det er faktisk noget af det bedste ved hele stedet. Så alene på grund af det, så vil jeg give 3 stjerner for maden her. Og så er jeg har ret i at tænke på, det kan jeg ikke huske. Men jeg vil i hvert fald jeg vil gerne give 3 stjerne på maden, men altså, det er ikke, altså, det er ikke sådan super, det er det ikke. Og det er, hvis man skal sammenligne med Jensens, så er det sådan, så er det nogenlunde samme niveau. Så gengæld synes jeg, at priserne og det er så er billigere, tror jeg. De har sådan en steak, både som min og Tobias'. Det er noget, man kan få for under 100 kroner, og det er ikke frokosttilbud. Det er simpelthen noget, altså en almindelig menu, man kan få, og det synes jeg faktisk er billigt, altså. Så er det der det. Jeg vil sige 3 med en pil opad til Maredo på Unter den Linden. Jeg giver det faktisk 4, men det er kun fordi, jeg er så sulten.
Det er også okay. Det er også meget federe end det, vi havde i går. Både i går. Yes. Derfor, og det gav jeg 3, så det her det får altså. Ja. En 4. Yes.